Jeg vil gerne prøve de her bukser. Ja, der er et prøverum over i hjørnet. Men jeg tror måske, de er lige små nok. Har I dem et nummer større? Ikke hvis de ikke hænger derinde. Jeg kunne ikke få øje på nogen. Hvad med en anden farve? Tja, hvad for nogle farver er der? Vi har dem for eksempel i lilla. Jeg tror lige, jeg prøver de her først.